Er hun sort eller sådan noget? Det var sidst i små kvinder også. Nej, hop af nu! Nej, den skal højere. Er du klar? Det var seriøst, I skal prøve at hoppe af, der hvor jeg hoppede af. Lad nu være med at sidde og irritere mig. Okay. Hoppede du af højt? Nana er jo sindssygt, du hopper højt. Det var over den der ben. Hallo, du har benene, de kom næsten over den der bjælke deroppe. Den skal ikke være højere. Det var virkelig sindssygt. Den skal ikke være højere. Den skal ikke være højere. Den skal ikke være højere. Den bliver højere hver gang du gynger. Er du okay, August? Ja. Okay, så lad være. Fuck. Oscar, kom nu, hop! Jeg landte på med maveflasker. Ja, okay. Ja, Kom nu, mand. Kom nu, hop, Oscar! Nu, Oscar, det er ikke Den her video kan ikke bare en evighed. Kan den godt? Kom. Ja, men jeg gider sgu ikke sidde herude. Kom nu, Oscar, nu.